Godmorgen. Jeg er i Honolulu på Hawaii lige nu, og de næste par dage skal jeg nogle ret spændende ting. Jeg skal blandt andet ud og flyve helikopter. Men i dag der er planen, at jeg skal ud og dykke, så jeg starter lige med at tage bussen hen til en anden del af byen her, hvor jeg lige finder et eller andet sted at få lidt morgenmad, inden jeg skal ud og dykke. Så nu vil jeg lige se, om jeg kan nå den bus, der går her om 2 minutter. Jeg er kommet frem til den her lille hyggelige udendørs café nu, hvor jeg vil se, om jeg kan finde et morgenmad. Jeg har fået med min mad, og jeg har bestilt en ricotta toast med friske bær og honning på toppen, og så en iced americano. Og kaffen er god. Det ser så lækkert ud, og det er så hyggeligt bare lige sådan at have en morgen bare sådan alene på en café. Det er faktisk noget tid siden, jeg har gjort det. Jeg smager den. Mmm, virkelig lækkert. Det er lang tid siden, jeg har fået sådan en surdejsbrød. Det smager rigtig godt. Nu er jeg på vej hen til der, hvor det er, jeg skal dykke fra, eller ud med en båd fra. Jeg har fundet der, hvor jeg skal dykke nu, og nu har jeg fået en våddragt, jeg lige skal prøve på. I think it's pretty good. Once you can take it off about halfway, so you don't get better than nothing. But yeah. Mom and her stepdad and two of her brothers, they're all. Jeg er lige kommet op fra de 2 dyk nu, og det var faktisk 2 virkelig gode dyk. Vi så en hel del kæmpe store skildpadder, som man sådan bare kunne svømme langs med at følge, hvilket var virkelig nice. Og derudover var der en masse forskellige sådan lidt mindre fisk, og selvfølgelig en masse flotte koraller. Jeg må også indrømme, at Hawaii er ikke det smukkeste sted i hele verden, jeg har dykket, men det var stadig 2 gode og rigtig flotte dyk. Nu tror jeg, at jeg vil smutte over og mødes med nogen. Det er, at jeg skal på en tur til nogle andre øer med, så vi lige kan få planlagt noget af det. Måske på vejen til lige om jeg kan finde et eller andet frokost eller et eller andet. Klokken den er lidt i 2 nemlig. Nu er jeg lige gået ind i sådan en food court og har fundet sådan en bod med traditionel mad fra Hawaii. Så nu tænker jeg, at jeg skal have et traditionelt hawaiiansk måltid. What's the most traditional Hawaiian dish? Oh, der er nok Hawaii. I will take that then. That's all. Thank you. Jeg fik købt mig mit hawaiianske måltid mad her. Og jeg er meget spændt på at smage det, og er også rigtig, rigtig sulten nu. Men det er også en dejlig stor portion, så wow. Det ser specielt ud. Altså, jeg glæder mig til at smage det. Jeg har en lille smule svært ved at finde ud af, hvad de forskellige ting består af, fordi de har lidt nogle navne, som ikke lige giver super meget mening for mig. Jeg kan lige prøve at vise det måltid, da jeg købte. Jeg har bestilt den mest traditionelle udgave med sådan med lidt af det hele, skulle der gerne være. Og det ser sådan her ud. Altså, det er meget brun farver, kan man sige. Så det er ikke, fordi det er den pæneste ret nogensinde. Jeg bliver altså nødt til lige at slå nogle af tingene op, hvad det er. Jeg vil gerne vide, hvad det er. Haupia. Så det her, der ligner lidt sådan noget tofu-agtigt noget, det hedder haupia. Og er en kokosdessert. Så det er simpelthen ikke en del af sådan den salte ret. Det er en dessert. Det er meget godt at vide. Først er der den her lau lau, som er nok den mest traditionelle hawaiianske ret, jeg har set. Det er en form for svinekød tilberedt med nogle tagblade, tror jeg vist nok. Så er der en anden slags svinekød her, som hedder kalua pig. Og så er der noget, der hedder poi, som er en sådan stivelsessuppe-agtigt noget, som er lavet af taro-rødder. Det er meget traditionelt hawaiiansk, så ja. Det ser lidt spændende ud, umiddelbart. Og det her over, det hedder loamy salmon, som er en form for saltet laks med
lidt forskellige blandede ting. Noget tomat og nogle grøntsager, tror jeg. Og det her tror jeg er sådan en eller anden form for nudel-agtigt tilbehør. Det er jeg faktisk ikke helt sikker på. Og alle de der hawaiianske navne, dem udtaler jeg 100% forkert, men jeg sagde dem bare sådan ordret, hvordan det lyder, når det er stavet. Jeg tænker, jeg starter med lau lau, tror jeg, det var det hed. Mm. Egentlig bare sådan virkelig mørt svinekød. Mega lækkert. Det ser umiddelbart ikke super appetitligt ud, men det smager virkelig godt. Virkelig mørt. Så må jeg hellere spise det her, som er det klassiske tilbehør til. Ej. Ej, det kan virkelig ikke lide. Det er sådan meget mærkelig konsistens, så det er koldt og lidt surt. Det er ikke lige min yndlings. Hvordan vil jeg forklare det? Sådan lidt en vandet, sej kartoffelmos, der smager surt. Ja, ikke lige. Ikke lige min yndlings. Nu har jeg prøvet det i hvert fald. Og den anden form for traditionelle svinekød. Mm. Det smager mega godt. Altså de der forskellige slags kød, det er altså virkelig lækkert. Jeg tror, det er virkelig sådan langtidstilberedt, og så er det bare mega mørt. Og så tror jeg, man spiser de her nudler til også. Mm. Også gode nudler. Så var det den her lille ret med noget saltet laks. Det smager også meget godt. Så lidt en blanding af tomatsalsa og laksetar i sådan en lidt røget laksudgave. Også godt. Og til sidst var der det her, som er en dessert. Sådan, det smager virkelig meget kokos. Så lidt en kokos panna cotta. Sådan en helt fast konsistens. Men bare sådan en god kraftig smag af kokos. Det smager også meget godt, hvis man altså er til kokos. Det smager virkelig meget kokos. God succes at smage hawaiiansk mad, altså lige på nær den der poi, eller hvad det var det hed. Det er virkelig ikke lige en ret, jeg bryder mig om, men de andre ting smagte virkelig godt. Nu var jeg egentlig bare lige sidde og spise resten af min mad her i den her park ved stranden, hvor jeg sidder, inden jeg smutter hen og mødes med nogle andre, som det er, jeg skal planlægge en tur til en anden ø med. Jeg fik siddet noget tid og fik planlagt den der tur, som det var, vi skulle. Nu er jeg lige kommet tilbage, og jeg har lige været i bad og klædt om. Og nu er jeg på vej over til en, som jeg har aftalt at spise aftensmad hjemme hos. Og ja, så tror jeg egentlig bare, at vi sidder der, og så kommer der nok også nogle andre og sådan noget. Jeg tænker ikke, at jeg får filmet super meget mere i aften. Godmorgen. Klokken den er lidt over 5 lige nu om morgenen, så jeg er meget træt. Og jeg er egentlig på vej til en solopgangshike nu, hvor der egentlig ikke er så meget solopgang. Men en hike tidlig om morgenen. Jeg er lige kommet tilbage fra hiken nu, og det var en mega god tur. Det var en lille bitte smule for sent til solopgang, men det var stadig så smukt. Klokken den er sådan cirka 9 nu, og jeg har lige været tilbage og få klædt om til noget normalt tøj. Fordi at nu skal jeg bare lige hurtigt have fundet et eller andet morgenmad at spise, fordi jeg er så sulten. Jeg er typen, der ikke kan springe morgenmad over. Og som sagt, det er klokken 9, og jeg har været oppe siden klokken 4:15 i morges. Så jeg er meget, meget, meget sulten. Og så snart jeg lige har fået noget at spise, så skal jeg egentlig bare lige have bestilt en Uber. Og så skal jeg hen til lufthavnen, hvor at, jeg skal flyve helikopter fra, hvilket jeg glæder mig utrolig meget til. Hello. Jeg endte bare lige ved at købe sådan en her morgenmadsret fra 7-Eleven. En local breakfast scramble bento, som er noget ris, noget kød og noget tanghaløj på toppen, tror jeg. Og bare normalt kaffe. Jeg havde egentlig tænkt, at jeg skulle sidde på en café og have sådan dejlig lækker morgenmad og sådan noget. Men det var godt nok meget optimistisk i forhold til tiden, fordi at, jeg blev nødt til at køre sådan noget om 10 minutter og kvarter, og det er ligesom ikke særlig lang tid. Det her, det tror jeg nu er så meget lækkert. Det er meget varmt. Det dufter faktisk rigtig godt. Okay, kaffen det er så ikke lige frem den bedste, jeg smagte. Det er sådan ris, og så er der noget æg og smeltet ost, og så lækker det. Det smager faktisk rigtig godt. Jeg vil egentlig bare lige få spist min mad her, og så vil jeg komme afsted mod lufthavnen. Jeg er kommet frem nu og har fundet skiltet, så jeg skal egentlig bare hen og check ind. Jeg glæder mig så meget. Det skulle gerne være sådan en helikopter med åbne døre. Så bare det her, man går ind. Jeg skal på den der 45 minutters tur. Jeg tror gerne, det her skulle være roen, så man kommer sådan ret meget af Oahu rundt. Så det er rundt i waist, og det smager til højre og højre bakke.
And did you get a pair of goggles already? No. Så vi skal flyve over vand, så vi har fået sådan en redningsvest på, og så fordi det også bliver koldt og blæser, så man også får briller. Spændende. Lige landet igen, og det var seriøst den vildeste tur. Altså, jeg havde høje forventninger, men det var på alle måder så meget bedre, end hvad jeg havde forventet. Jeg smilte bare sådan konstant 45 minutter i streg. For det første var det sindssygt smukt, og bare en vild oplevelse på den måde sådan at lette og flyve over jorden, og alle de flotte farver, og den vildt flotte natur. Og så var det også på en eller anden måde lidt, jeg ved ikke, om man kan kalde det en helhedsting, men jeg har været på Hawaii noget tid nu, så jeg kender virkelig mange af stederne og hikes. Så jeg kunne sådan spotte de små punkter, hvor jeg har stået på toppen af de der forskellige hikes, så jeg kunne se, hvordan alle bjergene med ja, hikesene, jeg kender, hang sammen, og hvilke strande jeg havde været på, og sådan. Det hele blev bare sådan lidt samlet på en eller anden måde, og sådan særligt det der med, når man kunne se toppen af nogle af de der hikes, at man kunne se Stairways to Heaven, den trappe, der var, og nogle andre af de små toppe, jeg har stået på, hvor man sådan kunne se, og sådan connected til den anden hike, man har været på, eller den anden strand, som ligger ved siden af. Det var bare sindssygt smukt. Vi fløj også igennem for eksempel der, hvor Jurassic Park er filmet, og sådan over for eksempel Pearl Harbor Monumentet, hvor man sådan oppefra kan se silhuetten af det sunkede skib, hvilket man jo ikke kan, når man bare besøger stedet. Så fed en oplevelse. Muligvis den allerfedeste enkeltstående oplevelse, jeg nogensinde har haft. Og det mener jeg virkelig. Nu vil jeg egentlig bare smutte tilbage til byen af, og så tror jeg måske, jeg vil bruge resten af eftermiddagen på at ligge på stranden